Jeres eksamensperiode er startet. Design, det er inde, så derfor får I udvidet de her materialer, som I kan bruge til at være kreative. Vi skærer i midlerne på uddannelserne, og I mister derfor nogle af de materialer, I har fået. Ja, det er tapen også. Ej, det var hvad fanden gør vi så? Jeres uddannelse, den skal op til eksamen om 5 minutter. God fornøjelse. Vinderne bliver selvfølgelig de hold, som går hurtigst til eksamen. Er vi klar? 15 sekunder. Kære studerende, I har hermed jeres bachelorbevis.